Så er det blevet tid til en ny 7-Eleven test, og i dag skal vi teste toast. Det har jeg glædet mig helt vildt til. Mange influencer og YouTuber, de går ind og tester toast i 7-Eleven her i Thailand, så det skal vi også gøre, men vi gider ikke teste de der almindelige toast, de tester med skinke og ost og pølser og alt det der. I dag tester vi nogle helt andre, og det skal I glæde jer til. Så nu går vi lige i 7-Eleven. Okay, så har vi fundet toasten her. Se, der er rigtig mange toast, men i dag skal vi teste den her med skumfiduser og den her med chokolade. Så nu skal vi prøve at teste de her to her. Det glæder jeg mig til. Nu skal vi hen ad den varme. Så fik vi varme toast. Nu finder vi lige et sted, vi kan sidde og spise. Vi har lige et sted herovre i skyggen, vi kan sidde og smage dem. Hvad siger vi af det? Fordi jeg har jo brugen med som kameramand. Hun vil helst ikke være med på kameraet i dag, fordi hun lige kom hjem fra arbejde. Men nu går vi lige over og sætter det op, og så skal vi teste de her. Så er vi simpelthen kommet herind, hvor jeg skal prøve at smage toastene. Og vi har fået dem i de her poser her. Og det første, det bliver simpelthen den der med chokolade indeni og skumfiduser. Det glæder mig til, og de er blevet varme. Og den er virkelig god. Det er ligesom Nutella. Den smager virkelig godt, den her. Det er sådan en god dessert, men skumfiduser er der ikke meget af. Måske skulle jeg have haft en serviette. Men jeg lægger lige den her til side, så jeg lige prøver den anden. Okay, det er så den der med chokolade, den er jeg spændt på. Det er chokoladetoast, det har jeg aldrig set før. Også med masser af chokolade indeni. Den prøver jeg lige nu. Ja. Der er ikke så meget power på det her toast. Det her det er mere butterdejsagtigt, og den anden det var mere toastbrødersagtigt. Ja. Så hvis jeg skulle vælge en af de her to her, så er helt klart den første med chokolade og skumfiduser i. Den smagte mest af Nutella. Den her der er ikke så meget power i chokoladesmagen. Men jeg kan varmt anbefale at gå ud og spise de her toast her. I stedet for. Så. Men det her det var så lige en lille 7-Eleven test med toast. Mange har jo testet toast med almindelig toast med skinkeost og sådan noget. Jeg tænkte det her det kunne være sjovt. Og det var faktisk en succes. Den første med skumfiduser og chokolade. Den skal jeg have en anden gang. Måske i stedet for en is eller som det ser. Det kan jeg love jer for. Men hvis I har en anden favorittoast, så skriv lige ned i kommentarerne af jer, der rejser i Thailand. Men ellers så ses vi snart igen, og kan I have det rigtig godt, til vi ses. Like og subscribe min kanal.